Så skal du bruge en par bleer. Et cykelsæde kan du sagtens lægge på. Hvad mener jeg, at Mikis bil holder her? Det er også vigtigt, at man lige får brugt alt det, man ligesom har lavet. Ikke? Nede i din lager skuffe, der hvor far har sit værktøj, og inde i vaskemaskinen. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser for, hvor man kan bruge det henne. Ikke? Når du skal lave din nytårsprank eller din nytårsløjer, så skal du bruge en pakke bleer. Hvis du virkelig ikke kan lide ham eller hende, du skal lave nytårsløjer med, så tager du bare en voksen ble, så der er rigtig meget prank. Jeg har bare taget sådan nogle 3-6 kilo, det er sådan babybleer, ikke? Så, men lad os så gøre mig sådan klar her, og så... Når jeg har sådan en lille blæ, skal jeg heller ikke bruge så meget. Min nødcreme, så bliver det også lidt billigere at lave pranken. Men som sagt igen, er det en, du virkelig gerne vil drille, så tager du en ordentlig blæ, ikke? Men så er det egentlig bare lidt ligesom at smøre sådan lidt ned ad en madpakke. Hvor man tager chokoladecremen, og ligesom... Så tænker jeg, det er egentlig meget godt, det der. Så jeg laver lige en til. Ja, den er også uheldig, ikke? Det er også... Puha. Ikke? Og så, altså nu er det til, jeg tænker, det er til Mikis bil, så jeg tænker ikke, at vi gør for meget ved det. Dog tænker jeg, at man kan jo twiste, det handler jo altid at gå kuk om at lave det 100% din egen. Så jeg twister simpelthen den her med, at der simpelthen, det er et rigtig uheld, ikke? Altså det er simpelthen, der har simpelthen været, man har spist noget chili, og det er gået helt galt bag til. Så det bliver også lige sådan, lidt sådan blodig diarré-agtigt. Den tænker jeg, det er sådan ekstra spicy lækker en, ikke? Og så er det egentlig, det er bare at lave så mange, som man har lyst til, eller så mange blæer, man har. Det kan man jo sagtens forberede aften før, så man ikke skal stresse over det på nytårsdag, at man skal lave alle de her blæer. Men nu er det jo egentlig bare at... Nå, nu er det bare ud og fordele der, hvor de nu skal ligge. Hvad mener jeg, at Mikis bil holder her bagved?